Hej alle sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage. Jeg har lige lavet en video, hvor jeg rydder ud i min garderobe. Der var rigtig mange, der spurgte, om jeg gerne ville, eller om jeg sådan solgte mit tøj og sådan noget. Og det gør jeg. Så i den her video kommer jeg egentlig bare til at snakke lidt om det, og så viser jeg også sådan, hvordan at jeg lavede min sell-out-side, så I måske også kunne lave det. Og ja, hvis I ikke allerede har været inde og se min wardrobe makeover, så synes jeg, at I skal gå ind og tjekke den ud. Den vil altid linke lige op i kortet, så kan I altså gå derind og se den. Men lad os egentlig bare komme i gang. Det første, det er, at I skal sortere det tøj fra, som I egentlig ikke bruger. Og det er det, jeg har snakket rigtig meget om inde i min video, som I forhåbentlig lige har været inde og se, hvis I ikke allerede har set den. Men der snakker jeg om det her med, hvordan man sorterer det fra sådan på en god måde, sådan så at man ligesom ikke bare har tøj inde i en skab, som man aldrig bruger. Når du så har sorteret det fra, og selvfølgelig har fundet ud af det tøj, som sådan er i stand til stadigvæk sådan at kunne bruges stadigvæk, altså sælges, så en god idé til det hele, før du begynder at lave billeder eller noget som helst, den sælger, det er lige at vaske det, hvis der er brug for det, og stryge det, fordi at det sådan krøller på tøj, sådan det kan virkelig sådan opfattes hurtigt, sådan, eller opfattes kraftigt af kamera, så det var lige et tip. Og jeg havde i går min rigtig dejlige veninde Maja med til lige at hjælpe mig, så det var rigtig sødt af hende. Min næste gode tip, det er sådan at se fede billeder af det. Maja og jeg, vi tog billeder på min kamera, som jeg også filmer med. Du får bare helt sikkert sådan et virkelig fedt resultat, hvis billederne også er i ordentlig kvalitet og godt lys og sådan noget. De er også lidt mere sådan sælgeværdige, eller sådan folk vil gerne købe det, hvis det ser flot ud. Og I kan lige se en lille smagsprøve, hvordan det gik her. Hej! Jeg prøver at finde noget større lige nu. I den her på billeder. Kan jeg ikke bare sådan hænge det sådan her? Ej! Jeg troede, det var dig, der synes, det var dig. Jamen, vi skal også have det sådan her. Mor, der var millioner af mennesker nede ved Domino's, så vi spiser bare her. Der var nemlig pizza til 1 krone i dag. Maja, hvor lang tid har vi taget billeder? Rigtig lang tid. Skal vi give hinanden high five? Det er godt i kropssprog. Okay, nu skal vi så bare rydde op. Når man så har taget billeder af det, så er det jo så, at man skal få dem over på sin telefon. Hvordan gør man lige det for sit kamera? Jo, altså det, som jeg synes var nemmest, det var at sætte mit SD-kort ind i computeren. Og så derfra overføre det til det, som jeg som hedder Fotos. Nu har jeg Mac, så jeg snakker lige fra en Apple-user. Men så overførte jeg egentlig bare billederne til Fotos. Og så derefter, der airdroppede jeg dem, som er noget, Maja har vist mig, og det er pisse nemt. Du skal bare slå Bluetooth til på dine begge sådan, devices. Og så går du egentlig op i din sådan, del-knap på din computer og trykker på airdrop. Jeg havde sådan 300 eller andet billeder, tror jeg. Så du kan dog ikke vælge alle billederne på én gang. Men så kommer der sådan bling-bling op på din telefon, og så accepterer du bare. Det er mega nemt, og det kan sådan helt klart anbefales. Fordi billederne, de kommer så bare hen på din kamera og ruller, og så har du dem bare der, og det er sådan perfekt kvalitet stadigvæk, så der er ikke sket noget. Det, som jeg så gjorde, det var, at jeg lige beskærede dem og lige satte et filter over dem. Men det er bare sådan, så der er en flot rød tråd igennem, og sådan så din feed på din sellout ligesom ser pæn ud. Det næste, det er så det her med, at du skal finde pris og hvad fragten skal koste og alt det her. Og Maja, hun havde faktisk en rigtig god sådan app til, hvordan du kunne finde ud af, hvordan fragt var. Det er en app, der hedder Mobilporto. Og det, som du simpelthen gør, det er, at du ligesom vejer din pakke med tøj, som skal sendes. Og så sætter du egentlig bare, hvor mange gram det er varet, og så finder du så ud af, hvilken pris der sådan ville være tilpas i fragt. Den vil jeg helt klart også bruge. Men det, som jeg har tænkt mig at gøre på min sellout side, det er sådan at inkludere fragten i prisen, så man ikke behøver sådan at regne fragt op i og sådan noget. Og nogle af tingene bliver måske sådan lidt dyre på min sellout, men det er også fordi, jeg tænker sådan, at jeg vil kunne få sat det. Okay, det lyder mega sådan der, bare tage penge for mine følgere, eller hvad man siger. Men altså, det her, det er ikke sådan, det er bare en sellout, fordi jeg gerne vil sådan ud med mit tøj. Det er ikke sådan decideret til mine følgere og sådan noget. Så jeg har for eksempel min sådan rigtig flotte kjole fra Guldtuben 2015, som jeg heller ikke kan få længere. Den vil jeg måske sætte sådan lidt op, fordi der er rigtig mange, der sådan har efterspørgsel på den her sted. Ja, okay, hvem ville ikke ellers gøre det, hvis man kunne det, ikke? Og så er der også noget af mit Justin Bieber merchandise, som jeg aldrig får brugt, som jeg bare elskede, men jeg simpelthen aldrig får brugt, det bare ligger i mit skab, som man heller kan få længere, og som er sådan rigtig sjældent og sådan noget, så det tænker jeg også sådan, at jeg gerne vil sælge. Så ja, det var egentlig sådan, som jeg lavede min sellout-side, og som jeg håber sådan, at I kunne få noget inspiration til måske selv at lave jeres egen sellout-side. Og I kan gå ind og finde min sellout-side, og måske købe noget tøj. Min sellout-side er available, den hedder lu_sellout. Hvis det er, så scroll lige helt ned i bunden, fordi der har jeg lavet sådan en her infoside, hvor jeg lige hurtigt sådan bare lige skriver noget til jer, som er lidt relevant. Og en lille disclaimer er, at jeg elsker at få fanbeskeder fra jer og alt det her, men det er simpelthen ikke det, I skal skrive til min sellout-side. Det må I skrive til min sådan originale side, eller sådan min normale Instagram. Min sellout-side er ligesom kun, hvis folk de gerne vil købe tøjet. Så ja, jeg håber, I kunne lide den her video, og I måske fik noget inspiration og motivation. Og så ses vi i hvert fald i alle mine fremtidsvideoer. Hej!